Laura med? Hej. Ja, det er ham. Og jeg er en del bedre end ham. Selvom han har haft den der account i lang tid. Nå. Skal jeg hjælpe dig med noget lige nu, eller hvad? Så jeg har 2 svære, det har du ikke. Jeg tror, jeg har en quest på lige nu. Jeg tror, jeg har en quest på. Ja, Folk kan drikke. Se, jeg kigger lige. Hvor er det min quest? Ja, jeg skal drikke 5 mere. Når jeg troede. Når du skal trykke på settings. Og så skal du trykke på den nederste gule knap. Hvad mener du? Du skal gå ind på settings over kompasset. Jeg ved ikke, hvad du mener. Det er det, jeg har en quest på, så jeg kan. Jeg kan skade dig. Hvad er det? Jeg kan også skade dig. Oh shit! Hvordan skader de så meget? Har du bare opgraderet det fuldstændig, eller hvad? Jeg tror jeg, ellers så får jeg bare meget. Jeg har bare brugt alle mine penge på eller jeg har bare brugt alle mine stats på en fruit. Det kan godt være, at det ikke var det bedste. Nu skal vi tage en kamp om 5 V-box. Nej, 5 Robux. Hvad nu? Nej. Hvad? Nej. Nora, du vandt lige før. Hvorfor siger du nej til det? Og det var også bare 5 Robux. Jeg tænkte, hvis du vinder, så får du 5 Robux. Jeg gider bare. Okay. Men som altid har jeg ikke en plan på videoen, vi sidder bare og spiller. Og I må meget gerne ned og like og subscribe, hvis I kan lide det, jeg laver. I må også bare like og subscribe, hvis I ikke kan lide det. Jeg mangler 1 at dræbe. Lukas, jeg tror jeg er i en ny rank. Jeg er level 27, nej 28. Jeg er i level 20. Så vi har han der. Jeg skal hen til et eller andet sted, tror jeg. Og I må meget gerne donere Robux til mig, hvis I har lyst til det. Mit navn er Lia. Lukas, hvad kan jeg lave mere quest? Nora, du larmer sygt meget. Hvad kan jeg lave mere quest? Du kan lave midten, men du kan ikke lave mere. Hvor er der andre quest? Nu går vi herover. Jeg klakker det. Jeg skal hen og defeat nogle gorillaer. Jeg skal prøve at klappe. I må meget gerne gå ned og like og subscribe. Og så må I også gerne kommentere. Og det er fint, hvis I bare ser videoen, så bare helst se den færdig. Eller jeg er bare glad for, at jeg trykkede ind. Det kan godt være, at I ikke synes, det er spændende, at I bare har tænkt, det ser kedeligt ud. Fordi jeg ved ikke, hvordan man laver en thumbnail. Men så må det være.
Jeg hygger mig med at lave YouTube, og jeg er ligeglad med, at jeg ikke får subscribers. Jeg bliver bare rigtig glad. Ja. Og... Men man behøver ikke, hvis man ikke har lyst. Og nej, jeg er skrald til det her spil. Går vi lige sådan her. Du. Lukas, vil du godt måske hjælpe mig? Jeg har lidt problemer med Gorilla Boss. Fint med det. Gorilla Kong, har du valgt den quest? Nu løb. Jeg døde. Men kan jeg det? Jeg vil godt. Du skal være level 30 for at gøre det. Hvor er han henne? Hvor er Chris? Det er... Lad mig lige tænke. Jeg tror, det er en speciel quest. Ja, det er det, fordi han er jo boss. Du kan få den questen. Nej, den er i midten. Hvor? Der, hvor du også tog de andre, og så er det bare den nederste. Eller ikke den nederste, men den nederste af de tre, som er tæt på hinanden. Og jeg kommer ikke ind til dig. Hvad mener du med taget? Taget! Jeg har fandme ikke sagt noget om taget. Er det den der hylde? Nej, Hvorhenne? der hvor de andre quests, der er du dum. Hvor? Jeg kan ikke se min Der hvor de andre quests, der er noget på den helt anden ø. Jeg ved ikke hvor. Kan du vise mig det? Nej, Nora. Seriøst. Du kan vise mig det. Du er skrald til det her spil, kan jeg godt lige sige dig. Vis mig det. Nora, nej, jeg er lige i gang med at dræbe gorillabossen. Undskyld, det var bare lige fordi, at jeg skulle lige have nogle snacks. Så. Shoot. Jeg vil dø, hvordan får man det abilities? Nu lad være med at dø, fordi så starter hans liv helt forfra. Nej, godt, du er efter mig. Bare flygt fra ham. Fordi han får stille og roligt liv, men hvis han kommer væk fra ham, så mister han, så får han max liv igen. Okay. Hua! Hui! Væk! Væk! Han fik mig. Jeg skal få ham væk fra dig. Nu løb. Ikke. Jeg er tæt på. Ikke gå tæt på. Skulle jeg lige til at sige. Og så gå. Ikke dræb ham. Nej, jeg kan prøve at gøre ham bare low. Sådan du kan få det. Oh shit. Jeg håber ikke jeg dør. Hvis så... Oh shoot, jeg kom til at dræbe ham. Undskyld, det undskylder jeg altså. Du fik stadig nogle lavelse af det. Vi skal vente til hans forhæng. Nu jeg kan komme hen på et nyt island nu. Men det kan du ikke, du skal være i level 30 for at komme derhen. Nej. Lukas, hjælp mig med at komme i level 30. Nu jeg skal passe min egen ting. Men når jeg kommer hen til den ø, så tror jeg faktisk det at være slut for den her video. Og så tror jeg bare, at vi laver en ny morgen eller sådan noget. Og måske er det med min lillebror, måske er det uden. Det ved vi ikke. Men jeg håber, jeg tager godt imod ham. Så. Ja.
når jeg kommer der, jeg vender tilbage, når jeg er derhenne, og så slutter vi videoen stille og roligt af. Okay, jeg ved godt, jeg sagde, at jeg vendte tilbage, når jeg kom derhen, men jeg tager bare lige det sidste. Altså, mens jeg siger jer, selvom jeg har sagt det, jeg vil virkelig blive glad, hvis I liker og subscribe, og selvfølgelig kommentere, eller I kan også bare se videoen færdig, I behøver ikke. Og så husk, hvis I har nogle Robux eller nogle ting, og I gider, så må jeg meget gerne give nogle ting til mig, så jeg kan lave bedre videoer. Så jeg tager lige de her pirater ud, og så er det bare det for den her video. Så jeg vender tilbage, når jeg skal smadre min sidste. Okay, jeg har ikke tid til at smadre de andre lige nu. Så mig og min lillebror, vi vil bare ses herfra, og vi ses i den næste. Hej!